Godmorgen! Klokken er nu 9 om morgenen, og jeg har allerede været op i en del timer, fordi lad os bare sige det som det er. Rytmen i Danmark er væsentligt anderledes, end den er i Paris. Så jeg har lige skulle vende mig til den her nye form for livsstil, hvor man står tidligt op og går tidligt i seng. Og alle børnene skal være klar klokken 7:30, fordi der skal vi afsted mod skolen. Så det er bare... Det har været virkelig, virkelig hektisk at flytte til Danmark. Det har været rigtig, rigtig godt, men var der meget, at jeg skal sætte mig ind i og forholde mig til og alt muligt. Men nu den første uge gået, det har været virkelig overvældende på den gode måde. Det har været virkelig, virkelig fedt, og der er sket så meget godt for os, men det har også været virkelig mange ting at tage ind og bearbejde og lære. Børnene har skulle forholde sig til et helt nyt skolesystem og en helt ny måde at gøre tingene på og sådan nogle ting, så det har været crazy på den gode måde. I dag der tænkte jeg bare, at jeg vil tage jer med. Vi skal ud og gå en lang tur i skoven i vores nye område. Amelie, hun skal til børnefødselsdag. Og så havde jeg også en kæmpe nyhed, som hvis I følger med på min TikTok eller min Instagram, så ved I det måske allerede, men jeg har ikke annonceret det her på YouTube endnu. Drumroll! Oktober, der fik jeg den allerførste e-mail, og siden da, der har jeg testet, og jeg har skrevet e-mails frem og tilbage og snakket med eksperter og rådgivere og alt muligt. Og nu er jeg så kommet frem til noget mega, mega fedt, og derfor så er jeg mega excited over at kunne annoncere, at jeg er blevet ambassadør for Nøje Skincare. Og Nøje Skincare, det er et dansk skincare brand, som er lidt unikt i den forstand, at konceptet er individuelt tilrettelagt skincare. Det vil sige, det er altså ikke, at man kan ikke gå ud og købe en face cleanser. Man tager en hudtest online, og så får man simpelthen lavet en creme, der passer fuldstændig specifikt til ens egen hud og det, man har behov for. Vi har jo ikke alle sammen brug for det samme, fordi vi er jo alle sammen unikke, og det er vores hud altså også. Da jeg var teenager, der havde jeg virkelig, virkelig uren hud. De kaldte mig engang pizza face. Det var ikke fedt. Altså, det gjorde ikke noget godt for mit selvværd. Nu vil jeg lige lave min rutine, og så kan jeg lige forklare jer, hvordan at det fungerer. Når jeg ligesom delt op i to trin, hvor at den første trin, det er sådan en startpakke. Man betaler et engangsbeløb, så tager man en hudtest, så får man specielt tilrettelagt et produkt ud fra den hudtest. Man får også adgang til en personlig rådgiver, som man kan spørge om rådet online. Så får man også gratis fragt, plus at du har en tilfredshedsgaranti. Og hvad de mener med en tilfredshedsgaranti, det er, at hvis man så efter et stykke tid ikke kan se de resultater, man ønsker sig, jamen så skriver man til sin rådgiver og siger, hey, det fungerer ikke sådan og sådan og sådan. Og så finder man så i samarbejde med rådgiveren ud af, hvilke ingredienser, der skal skrues på, og så laver man en ny formulering til cremen og rensen, indtil man bliver tilfreds. Når man så er blevet tilfreds med sine produkter, så går man over i trin 2 af Nøjes. To trin, kan man sige. Og så er det simpelthen, at det bliver sådan en abonnementservice, hvor produkterne simpelthen bare bliver sendt ud til din dør hver anden måned. Altså, det er så skide smart. Undskyld, banner. Det er så smart, fordi du skal aldrig tænke på, at du vil løbe tør for creme eller noget som helst, fordi det dumper bare ind ad din dør. Og det er simpelthen bare genialt, altså. Det, der så indebærer, at jeg så er ambassadør, det er, at jeg kommer til at pippe lidt løs om det her en gang imellem. Men jeg har fået lavet en landing page på Nøjes hjemmeside, som ser sådan her ud. Og der kan man altså få 15% på deres trin 1, altså startsættet. Om ikke andet, så kan jeg i hvert fald ind og tjekke det ud, fordi det er virkelig, virkelig cool. Nu skal jeg tjekke mig klar, fordi Amelie, hun skal være til en børnefødselsdag om 2 timer. Og det er meget, meget spændende, fordi vi har ikke været til børnefødselsdag før. Altså sådan rigtigt. Jeg er stadigvæk mega træt ud, og det er faktisk fordi, jeg er bare mega, mega træt. Det er ligesom om, at jeg har ikke sådan rigtig fået sovet ud efter, at jeg kørte fra Paris til Danmark med alle 3 børn og hele vores oppakning i vores bil. Og det er altså en uge siden nu, eller hvad er det? Det er faktisk 1½ uge siden. Ej, jeg har fået indhentet noget af søvn, men ikke det hele. Så jeg er stadigvæk super, super træt sådan hele tiden, mere eller mindre. Lige nu, der bor vi jo hos noget familie, og det er virkelig, virkelig hyggeligt. Men det er også lidt tight herinde, der sover. Hej, Amelie. Hej. Herinde, der sover mig og pigerne. Og så har Nicolas det herinde, hvor han har alle sine sager. Han har selvfølgelig sit lille setup her og sin seng. Og det er super, super fint. Altså, det er det virkelig. Men jeg er også typen, som godt kan lide at have mit eget space og min egen lejlighed og mine egne ting og sager. Så derfor så har jeg faktisk i går, foregårs var det, hvor jeg ude og kigge på en lejlighed, som jeg har besluttet at tage. Så vi skal flytte herfra den 15. februar, så det er faktisk lige om lidt, det er, ja, om 14 dage-agtigt. Og så det er sådan virkelig lige om lidt, og jeg har
meget, meget få møbler. Det skal I nok komme med på den rejse, fordi det bliver virkelig en crazy rejse. Vi skal indrette den nye lejlighed, og den er super, super, super lækker. Altså, jeg glæder mig til at flytte over i den, det gør jeg faktisk, fordi den er virkelig, virkelig lækker. Men der skal vi så kun bo indtil den 1. september, fordi der har vi jo vores rækkehus, som venter på os. Men ny lejlighed om 2 uger, lige efter, hvad hedder det så? Vinterferien, tror jeg. Hedder det ikke det? Vinterferien. Men indtil da, så bor vi her, og det er mega fedt. Der er opvaskemaskine. Der er opvaskemaskine. Jeg har vasket op i hånden de sidste 5 år i træk. Så. Nej, vi skal ikke over til Ea, Albert. Vi skal bare ud i skoven. Nu er vi lige ud og gå en lille tur med Luna, som jo er vores hund. Det er jo ikke, fordi vi har fået en hund, men vi har faktisk altid haft en hund. Den har bare boet hos Emils forældre, mens vi har boet i Paris. Ja, det var en blå bil. Kom. Tropperne. Æblejuice op i klapvognen. Så ro de næste 3 minutter. Alice, hun har sådan en fase lige nu, hvor hun bare insisterer på, at hun bare vil gerne vil gå overalt. Hej, smukke. Vi bor rigtig, rigtig tæt på skoven, og det er faktisk en af grundene til, at vi har valgt den her by, det er, at der er så meget lækker natur omkring. Sådan. Ej, hvor nice. Nu håber jeg bare, at stien er god inde i skoven, fordi vi har den her klapvogn med. Og det er jo ikke lige frem, fordi det er en off-roader-klapvogn, jeg har med at gøre her. Så. Den er ikke super god, når det kommer til mudder og grene og sten og sådan ting. Den har det bedst på asfalt. Jeg synes, det er rigtig sjovt at gå en tur, især i skovene. Ja, men det er ikke rigtig hyggeligt. Nu kan jeg se, at vi bliver nok nødt til at hjælpe os lige her med stenen. Ej, hvor du kørt igennem min lort. Hvad? Du kørt igennem mange lort, kan jeg se. Nej, men hvad, det er bare mudder, skal jeg? Er det bare mudder? Ja, det håber jeg da. Der skal vi lige være 2 her. Vi klarer den. Vil du gerne ned, Alice? Vil du ned og gå i skoven? Så skal mor have sutten. Tak. Er du klar? Godt gået. Ja, du skal gå. Vi går den her vej. Nå, skal du have skildpadder med? Det var faktisk mere eller mindre første gang, alle skulle prøve at være i en skov. Go, go, go! Go, go, go! Kan I se alle de her riller, der er? Kan I se, der ligesom er sådan nogle riller? Ja. Yeah. Det er 1 år. Så hvis man starter inde fra midten, så kan man faktisk tælle rillerne hele vejen ud, og så kan man finde ud af, hvor gammelt træet har været, da det blev fældet. Er det ikke sejt? Jeg tror, den her har været mindst 64 år gammel. Det kunne godt se sådan ud. Jeg synes altså lige, at det skulle være en stol, der er taburet. Der sidder man da også meget godt. Go, go, go! Nu er vi kommet til et sted, hvor der er virkelig, virkelig meget mudder. Oh no! Spørgsmålet er, om vi skal vende op. Nej. Ja. Jeg tager den her på siden. Hvor er I så? Det var godt. Går du på line? Det der med at kunne gå en tur sådan en dejlig morgen, det er virkelig noget, jeg har savnet. Noget, som jeg virkelig sætter pris på ved at være flyttet tilbage til Danmark. En skøn måde at starte dagen på, synes jeg. Nu er vi på vej hjem igen, og så skal Amelie til børnefødselsdag. Sådan! Hvordan ser jeg mere orange ud? Ej, det er altså ikke orange, det er bare lyset, der gør det orange. Det er godt, men det ser bare mere orange ud. Ja, det er det ikke. Det her det er bare et helt almindeligt glattejern, men det er sådan lidt buet i siderne, og derfor så kan man også lave rigtig fine krøller med det. Okay, jeg har et spørgsmål til dig, og jeg er sikker på, at der er rigtig mange af vores YouTube-familie, der også gerne vil vide det. YouTube-familie. Hvordan er det gået den første skoleuge for dig? Godt. Jeg har brugt nogle venner. Jeg var der til at tage lang tid. Ja. Er du klar til fødselsdagen, pige? Ja. Åh, hvor er det fint. Mor, du skal jo hjem igen, når du er afleveret. Ja, det er kun dig, der skal til fest. Så smutter mig og Alice tilbage igen. Nikolas, han er dybt begravet i sin fordøjt. Han er lige rundt op i rank. Og derfor så arbejder han hårdt på at få flere rank point. Så han kan stige lidt i graderne. Det gør han i dag.